Nå, det bliver det med, at vi kører med på søndag. Så nu må vi se, hvordan det går. Jeg glæder mig til det. Der er god fester på, og man skal ikke tænke så meget over, hvad vejr det er, og det ene med det andet. Lige nu er det plus 2 grader. Og minus 2 grader på søndag. Så der kan nu også ske meget endnu. Det er mig, der prøver at køre på langhånd ned af det her. Det går helt galt det her. Som sagt, jeg vinder sgu ikke på teknik. Men måske på det gode humør. Ja. Nå, er I klar til at se en dum dansker gøre sig til grin? Det ser ikke godt ud. Han er jo gammel pukkeløber, ikke? Call my name from time to time, but this dry land has numbed my senses, and I think I'm losing my head. Skintech, det er rigtig godt på en måde, at det er meget nemt, når man tænker vaseløbet, og man tænker, at man skal løbe langrend, så tænker man også smørelse, og alt muligt ballon. Her skal du kun tænke på glide. Du skal bare glide. Det unikke her, det er, at man bruger teknologien for skind på alpin, altså når man går rent net, så har man så lagt det ind her. Det helt unikke her, det er også, at man har lagt det på en World Cup ski. Man får den stive ski, den hurtige ski i sporet, men med skin-teknologi. Det er sgu da fedt. Så bliver det ikke nemmere. Så nu er der ikke nogen undskyldning, man kan sagtens tage til vaseløbet og bare give den gas. I dag der prøver jeg, hvor jeg har skiftet den her ud, hvor jeg har en helt plade med skind her, så jeg får lidt mere feste, så jeg ikke hopper tilbage. Det vil jeg prøve at se, hvordan det er i dag. Been moving around from here to there and everywhere. It's just a place for me to plant my feet. I search a lifetime and end up